My name is Shifra. I live in Arusha. I'm 13 years old. I'm a student at Kongei Secondary School. Jeg hedder Sharifa. Jeg bor i Arusha. Jeg er 13 år gammel. Jeg er elev her på Kongei Secondary School. Ved at studere computerfaget har jeg lært meget om selve computeren. Lærerens undervisning og de praktiske øvelser og arbejdet med computerne har lært mig meget. Jeg har nu haft computerundervisning i et helt år. Jeg havde også lidt computerundervisning i grundskolen, men det var meget forskelligt fra her. Dengang underviste læreren ved tavlen, og så fik vi bare en lille smule tid foran en computer, men vi kunne ikke finde ud af at bruge computerne rigtigt. Nu har vi lært en masse, lige fra at skrive tekst til at tegne, hvordan man opererer selve maskinen osv. Her er undervisningen god. Læreren underviser, og vi får masser af praktiske opgaver foran computeren, og læreren er her, når vi sidder foran computeren. Nu har jeg lært så meget, at det hele er blevet meget nemmere. Jeg kan finde ud af tingene. Jeg vil gerne være læge, og så skal jeg bruge computeren til at skrive journal om mine patienter. Alle oplysningerne om patienten og sygdommen. Jeg har lært, at man kan gemme oplysninger på computeren og så finde dem igen. Det skal hjælpe mig til at blive en god læge. Så de her computere, de hjælper mig til at få en god fremtid. Mange tak.